The weight of a simple human. Jeg hedder Alice, og jeg var 54 år, da jeg blev ramt af lungekræft. Ever did the pain. It's determined and demanding to ache. Jeg fik en dødsdom, og lægerne sagde, at de ikke kunne helbrede mig. This go, I don't wanna lose control. Jeg har 2 børn, og det var nok det sværeste at skulle fortælle dem, at jeg var blevet ramt af lungekræft, da man godt kan sige, at jeg selv var uden om det. Jeg havde røget en pakke cigaretter hver dag, siden jeg var 14, og derfor følte jeg selv, at det var min egen skyld, at jeg var blevet ramt. Part of your existence in the war against yourself. Jeg startede med at mærke smerter i min venstre albue og skulder. Så gik jeg så til min egen læge, som mente, at jeg havde en tennisalbue, og sendte mig så til behandling hos en fysioterapeut. Jeg kom så til røntgen, hvor jeg fik et papir, hvor jeg kunne se, at jeg havde en svulst i venstre lunge, som var lidt større end en golfbold. Og der vidste jeg godt, at der var noget helt galt. Goodbye, someone. Tell me why. I just want to see the stars. Jeg ringede med det samme til min mand, som afbrød et forretningsmøde og gjorde det hjem til mig. Vi tog så med det samme til lægen, og jeg smækkede papiret på bordet. Give it up just yet, stay grand. Jeg var simpelthen så gal over, at min læge havde sendt mig til røntgen med det samme. Men lægen læste rapporten, men jeg var så rasende, at jeg gik inden lægen havde givet mig et svar. Jeg kom så til nogle undersøgelser for at blive undersøgt for kræft. Men en af lægerne troede ikke, at det kunne være kræft, da han mente, at jeg var for ung. Jeg fik så at vide, at jeg havde lungekræft i stadie 4, som var en lungekræft, der ikke kunne helbredes. Jeg kunne ikke fortælle mine børn, at jeg skulle dø, så jeg sagde til dem, at jeg nok skulle blive rask. Jeg fik så at vide, at jeg skulle have kemoterapi, for at min kræftsvulst skulle blive mindre. Jeg tog så den beslutning at tage til udlandet for at få strålebehandling, og det hjalp, da der kun var en lille smule tilbage på min lunge efter strålebehandlingen. I sommeren 2012 blev jeg erklæret rask, som var en lettelse.